Hej, jeg hedder Tormod Vinsand og har skrevet bogen Jazz Specific på klaver. Jeg vil vise dig nogle genveje og nogle covertricks, som vil forbedre dit jazzklaverspil betragteligt i løbet af meget kort tid. For at få det fulde udbytte af det, vi laver her, foreslår jeg, at du placerer din skærm, så at dine øjne har nemt ved at gå fra skærmen og ned på tastaturet og ikke mindst på dine fingre. God fornøjelse. I den her video vil jeg vise dig genveje og covertricks i forbindelse med dominanter og hvordan man altererer den. Måske skal man allerede starte med at definere, hvad en alteration er. Og det kommer fra det engelske ord alter, som betyder at ændre. Og når vi taler om alteration i forbindelse med dominanter, så er det at man ændrer udvidelsestonerne. Hvis vi tager en toformet C-dur og stopper op på G7, så har vi to udvidelsestoner her. Vi har en 9'er, og vi har en 13'er, eller en 6'er, hvordan man nu ser det. På klaveret er det jo den samme tone. Hvis man vil alterere den her akkord, ja, så er der faktisk kun to af tonerne, vi kan gøre noget ved. Vi kan gøre noget ved 9'eren, og hvad kan man gøre ved den? Den kan man sætte B for, så får man B9. Man kan sætte kryds for, så får man kryds 9. Okay. Hvad kan man gøre ved 13'eren? Det er E. Kan man sætte kryds for 13'eren? Ja, det kan man godt, men det giver ingen mening, fordi så får man 7'eren. Så 13'eren, den kan man faktisk kun sætte B for. Det var lidt smart. Det vil sige, 9'eren, der kan man sætte kryds for eller B for, og 13'eren kan man spille B for. Om du spiller B9 eller kryds 9 sammen med B13, det er det samme. Det må man selv om. Så spiller jeg begge dele. Først med B9, og så med kryds 9. Sådan. Læg mærke til, at vi var i C-dur. Den naturlige udvidelse på sådan en dominant G7 her, jamen det er jo et A og et E. Hvorfor? Fordi vi er i C-dur. Det vil sige, at den naturlige dominant til en dur-akkord, det er en dominant med udvidelserne 9 og 13. Så når vi, som vi gjorde før her, spillede B9 og B13, så er det en beslutning, vi tager, om at vi gerne vil alterere akkorden. Og det må man gerne, hvis der ikke er noget i melodien, der siger, at det vil være en dum idé. Lad os forestille os, at vi spiller en melodi, hvor melodien toner A. Jamen, så vil det jo være ret dumt at spille B9. Men vi kan jo gøre noget ved 13'eren for eksempel, i stedet for. Så vil det lyde sådan her. Så fik vi B13 eller kryds 5 på den. Det tilsvarende, hvis der lå en 13'er melodien, skal man ikke spille B13. Så kan man gøre noget med 9'eren i stedet for. B9 for eksempel. Det lyder dejligt. Hvis vi skal lave en retningslinje på det her, så betyder det, at når vi har en dominant akkord, der opløses en kvint ned til en dur-akkord, altså G7 til C-maj, jamen så kan man godt alterere akkorden. Man behøver ikke. Det ene er lige så godt som det andet. Det her er godt. Det næste med alterationer er også godt, men man skal bare hele tiden tage hensyn til, hvad der sker i melodien. Altså dominantakkorder, der går til dur, de kan altereres, hvis man skal lave en lille regel. Jamen, hvordan er det så, når vi er i mol? Her havde vi vores toformet i mol. Og som jeg omtalte i det afsnit, så var den naturlige udvidelse på dominanten, på en dominant i mol, det var en B9 og en B13. Man kunne variere det med en kryds 9, og det lyder jo fantastisk. Og hvorfor bliver det nu de toner B9 og B13? Ja, det er det på grund af skalaen. Det vil lyde meget mærkeligt at spille ren 9 og ren 13 på sådan en G7. Prøv lige at høre det i sammenhæng. Nu spiller jeg det inden for skalaen. Nu spiller jeg så G7 med de rene udvidelser. Og principielt er der jo ikke noget galt til det, men man kan med samme høre, at vi ryger ud af den skala og den toneart, vi er i. Så næste retningslinje er, at den her dominant, som en dominant, der opløses en kvint ned til en mol-akkord, bliver automatisk altereret. Det vil sige B9, B13, eventuelt kryds 9, B13. Det var jo så de normale dominanter, kan man sige. Der er også andre dominanter, nemlig det, man kalder de lydiske dominanter. Og lydiske dominanter, det er de dominanter, der ikke gør, hvad de skal, hvis man forstår, hvad jeg mener. Det vil sige, hvis vi er i C-dur, og jeg spiller så en F7, som så går tilbage til C, så kan man selvfølgelig sige, at F7,
Det er selvfølgelig en dominant, ja, som klang, men er den det som funktion? Det er den jo ikke, fordi en F7, den skal jo så opløses en kvint ned til BB, dur eller mol. Gør den det? Nej, det gjorde den ikke. Den gik tilbage til C. Sådan en dominant, som ikke gør, hvad den skal, den har et navn. Man kalder det en lydisk dominant, eller en ikke-dominantisk septimakkord. Frygtelig navn, men det kalder man den. Hvorfor lydisk? Jo, hvis vi kigger på F7 her, og vi vil putte udvidelsestoner på den. Vi har selvfølgelig vores 13'er og vores 9'er. Hvis vi skulle putte en mere på, så kunne man faktisk putte en 11'er på. I det her tilfælde en kryds 11. Og en kryds 11 indikerer en lydisk skala, hvis man kender noget til kirketonarterne. Så sådan en dominant her, som ikke har nogen dominantisk funktion, den altererer man ikke. Man kan eventuelt tilføje den en kryds 11. En lydisk dominant. Dejlige akkord, dem er der rigtig mange af. Stort set hver nummer. Så mangler vi faktisk en enkelt dominant, som har sit eget liv, kan man sige. Hvis vi er i C-mol, og de 3 sidste akkorder siger D7, G7, C-mol. Anden trinsakkorden burde være en D-mol, 7B5, men i det her tilfælde, eksemplet viser her, der er det ikke, altså ikke en D-mol 7B5, men en D7. Og den adskiller sig lidt fra den lydiske dominant, fordi den lydiske dominant gør det ikke, hvad den skal. Hvis man tænker D7 her, og tænker, det er som en dominant, så skal den faktisk ned til G-mol, men næste akkord er en G7, så den burde være en lydisk dominant. Det er den så ikke i det her tilfælde, og hvorfor ikke? Det er den på grund af skalaen. Hvis vi nu tænker D7, og vi tænker vores C-mol-skala herop, så tænker vi udvidelser på den her D7. Så bliver den første udvidelse, det bliver faktisk en B9, og den næste bliver en kryds 9, og så bliver det kryds 11 og B13. Der har vi alle udvidelserne med. Så den her dominantens dominant i mol, den har sit eget liv, den altererer man faktisk også. Så hvis man spiller 2-5-1 i C-mol, hvor anden trin er en dominant akkord, så vil det lyde sådan her. Hvis den skulle være lydisk i karakteren, så ville den have sådan lidt komme til at lyde sådan her. Og man kan godt høre, at de adskiller sig meget, de her to. Jeg koger det lige ned nu til nogle retningslinjer, som er nemmere at huske. Hver gang man ser en dominant, skal man tænke på, hvor skal den hen? Hvilken funktion har den? Hvis den bliver opløst ned til en dur-akkord, så kan man alterere. Man kan også lade være. Det er frit valg. Enten eller også altereret. Kryds 9 og B9. Husk altid at tage hensyn til melodien. Når vi er i mol, så gør det så gældende, at skalaen styrer, hvad vi gør ved dominanten. Den bliver automatisk til kryds og B9 og B13 på grund af den skala, vi er i. Det vil sige, at dominanter, der bliver opløst til mol, skal altereres. Og så har vi den sidste, nemlig den lydiske dominant, den der ikke gør, hvad den skal. Den altererer man ikke. Man kan eventuelt tilføje den en kryds 11. For blot at vise et eksempel, som også står i bogen, hvis jeg spiller akkordrundgangen, som hedder C-mol 6, BB7, As7 og G7, bare for at vise det her eksempel, så siger vi, at det er en basgang, vi kender fra mange numre. Akkorden, som er angivet, der står C-mol først. Så står der BB7, så tænker vi, BB7 er det en dominant, gør hvad den skal. Den burde have været ned til S. Dur eller mol, gør den det? Nej, det gør den ikke. Så skal den ikke altereres. Så er det bare rene udvidelser. Så lyder den sådan her. Så hopper vi ned til As. Er det også en dominant? Ja, en dominant funktion. Nej, den skulle have været til Des. Så den får også den samme rene udvidelser. Så vil måske nogen sige, at det er selvfølgelig en tritonus-substitution, og det er det selvfølgelig også. Det snakker vi om senere i det andet afsnit. Se, nu kommer vi så til næste akkord. G7. Den skal til C-mol, så den skal altereres. Og så hjem til C. Og det vil så lyde sådan her. Der overholdt vi de regler, jeg lige har givet. Nu prøver jeg så, bare for sjov skyld, at spille altererede akkorder på BB7 og As7. Så vil det lyde sådan her.
Principielt er der selvfølgelig ikke noget galt med de klange, vi spillede nu, men i den her harmoniske kontekst, vi er i nu, der vil det her være som en fugleedderkop i en lagkage. Så husk de her regler. Dominanter, der går til dur, kan altereres. Dominanter, der går til mol, skal. Lydiske dominanter skal ikke altereres. De kan eventuelt tilføjes en kryds 11.